Melatonin. Beep, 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 beep. Jeg kan godt lide, at når jeg klapper, fanger den det overhovedet ikke. Den gider ikke reagere på det. Nå, så er det derfor, der aldrig er kommet noget svar efter mine clutches. lige præcis. Altså, jeg prøver at klappe. Det er derfor, jeg prøver nogle gange, der prøver rent faktisk at sige noget, bare lige for at aktivere, at jeg kan klappe. Men lige så snart jeg stopper med at sige noget, så stopper den også med at reagere på det. Så det er jo godt. Altså, det virker, men på samme tid, der er sådan få lyde, man gerne lige vil have til at gå igennem. Eksempelvis, når jeg beatboxer, og det er også ofte, at den ikke gider. Der er nogen, der... ja, der er kommet det bedste af, ja. Lige præcis! Det er fucked up, man. Jeg hørte, der var... Det var sådan, like, det værste beatbox. I will go smoke, and then I will be back. Jamen, så lader du mig jo sidde i mit eget horror her. Hvis jeg sidder i mine egne tanker, så kommer jeg til at skrige så meget og spille. Hey da. Oh my god! Oh my fucking god! Ej! Lol! Oh my god! Ja, jeg har lige dræbt en, dude! Oh my god! Jeg bliver skudt af den anden nu, for jeg har ikke flere skud. Kiggede du bag dig på grund af, at jeg sagde bag dig? Eller var det bare timing, at han begyndte at skyde efter dig? My buddies are gonna shoot you, man. Better get out of here. Dude, det var ikke bag mig, uheldigvis. Men han stod lige foran mig, da du sagde det. Sindssygt. Har du lagt mærke til ham? Begyndte han at skyde efter, eller lagde du mærke til ham, fordi at du lige pludselig blev aware? Fordi jeg lige var stille og så lige sagde det. Nej, jeg lagde ikke mærke til ham på grund af dig. Det var bare den fucking timing, mand. Det var perfekt, mand. Brother, hello, my friends are coming to kill you. Okay, alt jeg har er at tage... Nå, okay. Tak for, at han ikke lå den skab skyde på mig. Vaseline never hurt nobody. Fuck, jeg tog et langt skud der. Hvis det der ikke var en player, så blev jeg godt nok trist. Det er svært en player. Nej, jeg får minus. Ja, det er fandme rigtigt. Oh shit, der er. Oh, you're still alive! Skåret tre gange med et jagtgevær. Hvordan fanden er han stadig i live efter det? 209 på 3 hitcounts. Hvad? Hvordan fanden får jeg pladsen til det her? Jeg er stadig i live. What? Jesus. At de kan snige sådan. Fuck, dude. Var det en player? Nej, det var en fucking skaf. Prøv da lige at snige lidt mindre. Razer headphones. Jeg kan ikke tage nogen helmet på grund af den der. Men jeg bliver alligevel skudt i hovedet, så fuck helmet. Jo, hvad så? Åh, sniper skab. Det har jeg hørt. Jeg tror faktisk, jeg kan tage ham herfra. Hvis gasstationen er åben, så kan vi gå igennem der. Vi kommer lov. Ja. Oh, han falder ned, så vi kan tage ham. Åh, oh, nej, han flyver! Whoa. What the fuck? There we go. Jeg skal nok sikre mig at samle den op, hvis du døde. Press go. Hvis jeg dør sgu ikke.
Det er derfor, jeg siger, hvis du dør. Jamen, det gør jeg ikke. Der er ikke hvis. Noget hvis. Jeg dør ikke. Hvis du muligvis af en eller anden års... Det pisser ned. Ja, det er en fordel i forhold til dormsmænd. Det resten er det fem eller andet. Åh, nej. Det er skub. Vent, rød. Er det lort? Det skub sucks. Nej, dorms. Der burde ikke kunne være nogen herinde også. Nej, jeg holder bare ud fra. Ikke? Ja! Der er PMC'er! Kom ud igen, hvis du kaster en nade ind. Men jeg står og kaster nade. Okay, kom lige væk fra gangen, jeg skal kaste også en nade ind. Du kan bare komme herop. Kommer ned den nu? Men rebound bounced. Nej. Det er skæfs. Er det skæfs? Ja, jeg var en der sagde, "See you, bliat." Om så skulle der raid. Nej, døren er åben helt ned for enden. Ja, det kan jeg også se. Udenfor. Der han kaster ned. Ved du om han står udenfor? Nej, han står heroppe i gangen. Okay. Oj. Der er lige en skæft, der skyder lidt efter dig. Ja, jeg blev ramt rigtig hårdt der. Det er over fra den anden bygning, og det er ikke engang en skæft, tror jeg. Men der er en skæft udenfor, der står og skyder jeg op efter mig. Jeg er næsten død. Du vil være med, vi ditcher. Og så kommer jeg tilbage senere. Ja. Kommer. Bliver vi skudt i ryggen af en skæft nu? Nej, jeg holder af. Holy man, jeg sagde, jeg ikke ville døde. Stå os! Jeg er død! No! Sætter vi her. Okay. Han kaster noget mere. Please. Og det er din fejl, det der motherfucker. Shit. Så er du godt færdig, dog. Hey, ligger du også her? Okay, dude. Mm. Det der skud, der jeg sagde, hvor jeg skød ind på lang afstand, ikke? Ja. Gæt hvor mange meter? 25. Højere. 41. Højere. 331.000. Højere. Hey, det er sådan en MacBook, godt, der er på min M4. Hvad siger du, er der en MacBook herovre? Ja, der er en MacBook herovre. Fuck yeah, kvæs! Okay. Min. Ej. Oh! Den der er loot herinde. Ja, for fanden, man. Ej. Fuck, det var nice loot, dude! Holy fucking kæft. Hvad? Prøv lige at se, damage absorbed by armor. Wow. 407. Jeg skadede ham 30. Det er sindssygt. Kæft, jeg skal bruge nogle bedre skud end det der lort der. Hello. Good luck. Hello. You want that? No, I don't want that. What the fuck? Hvordan fanden gjorde han det? Nu har jeg lige en ny strat til det her office. Ja, det er ikke fucking juker dig selv hver gang, man. Oh my god. Holy shit, get fucked, man. Nice.
Jeg kan fucking smadre. Hvor er det sjovt, du. Jeg ved. Hej, du juker dig selv igen. Fucking double juke. Spawned right for the office rush. Nej, det kunne jeg ikke høre. Ja. Så var, ligesom, ikke, så var der lige noget... Det. Så var der lige noget sick loot, så er det sådan, hvad er det? Og så lige pludselig sparker en motherfucker bare døren op. Ja. Åh, der er det her. Hvad? Er det hernede? Der er det lige dernede. Shit, jeg har ramt hårdt! Åh, oh, fuck, man. Er det her? Nej, jeg kan man. Hallo? Hey man. Hey, we're friendly, man. Yeah, yeah, get saying that. Åh, han kaster en grenade, jeg er så død. Nej. Åh, man.